Livets port kalder vi det område her på brystkassen, lige omkring brystbenet, fordi det er sådan et utroligt vigtigt sted, så centralt sted for alle os mennesker. Så bliver det lige sådan herovre. Gode dyb indånding. Ja. Det virker som om det var noget, der klikkede lige så fint herinde. Ja. Så det her område det skal være åbent for, at vores krop, affaldssystem, vores kloaksystem kan fungere. Men derudover, så er det jo her inde bag ved vores hjertebord. Dejligt. Kan du mærke, hvordan det føles inde i brystkassen efter sådan en tur? Så der er mere plads. Okay. Og det, der er så fantastisk ved at få arbejdet med livets port og bevidstgjort, at der er et område her, som i virkeligheden er stærkt, det er, at vi kan rette os op, vi kan smide byrderne rent mentalt og åbne på forsiden og sige til verden, jeg må godt være her. Jeg har personligt meget stort fokus på at give folk de redskaber, de skal bruge, for en dag ikke at behøve at gå til behandling mere. Det vil sige, at der er rigtig meget bevidsthedsarbejde i det, jeg laver. Du skal se, for at holde din brystkasse sådan dejligt åben, så vil jeg gerne vise dig den her øvelse. Så hvis du træder et skridt frem på højre ben og bøjer dit højre knæ, så kører du lige højre arm hele vejen op, bagom, op ad væggen. God store tog. Ud fra de behandlinger, som vi laver på Brixen, er der udsprunget et træningssystem. Og åbne ud på lille tå. Nu åbner vi også hele brystbenet, fordi oversiden af foden spejler brystbenet. Godt. Så vi virkelig have åbnet op i brystet. Så vi samler lige her. Og bag ørerne. Man kan sige det så firkantet, at en fleksibel krop giver os et fleksibelt sind. Men man kan lige så vel vende den om og sige, at et fleksibelt sind giver en fleksibel krop.